Og den næste problemstilling, jeg skulle svare på, det var, hvilke mulige løsninger er der på krisen i EU? Og der snakker man jo så om globaliseringen, som man mener er en trussel mod nationalstaten. Og globalisering, det er en dynamisk udveksling af kapital, varer, idéer, information og mennesker hen over landegrænserne, og kontinenterne. Og og den der er følgende stadig mere vidtgående gensidig afhængighed mellem lande og folk. Og det er så bare altså spørgsmålet, som jeg også snakkede om før med truslen mod nationalstaten. Men spørgsmålet er så bare, om det her samarbejde, vi har mellem landene, det kan vare ved. Som jeg sagde, man mener altså, at globaliseringen truer vores nationalstat blandt andet. Og når man snakker om globalisering, så findes der forskellige typer. Og der er den økonomisk globalisering og social globalisering, politisk globalisering. Ja, og som man kan se på grafen her, der har vi så de forskellige globaliseringer, hvor vi har den økonomiske globalisering og den sociale og den politiske. Og den her, det er bare den samlede af de tre her, som man kan se går her. Og som vist på grafen her, der kan man se, at globaliseringen den sådan samlet set er steget siden 1980 og helt frem til 2007. Man kan se her. Og efter 2007, der kan man så se, at grafen den begynder at flade ud, hvor det kan man faktisk se lidt ved dem alle sammen. Og det her, det skyldes så, at de lande, som skulle være med til at trække globaliseringen fremad og stadig få den til at stige, de ikke længere gør det, og at de store handelsaftaler har vanskelige kår. Så dermed så vil globaliseringen ligesom flade ud, som man også kan se her på grafen, i stedet for at være i fremgang og voksende. Man kan sige, at når man snakker om det her med løsningerne på krisen, så har vi set en udsendelse i Deadline, hvor der bliver snakket om det her med, at i EU der er arbejdsløsheden meget stor, og de flygtninge, som kommer til Danmark, blandt andet, de tager vores job, og blandt andet det problem skal løses. Og det er der så to, der snakker om, en der hedder Søren Hvid og Jesper Jespersen, og de kommer så hver især med nogle bud på nogle løsninger, eller på en løsning på krisen i EU. Og fra Søren Hvid, han er nationalkonservativ debattør, og han mener overordnet, at man mister magt ved at melde sig ind i EU. Og altså Søren Hvid, han vil gerne acceptere den globale tilbagegang, så længe vi får et samlet Danmark. Så han mener så, han mener, at vi skal hegne os ind, og at hvis alle EU-landene skal samarbejde, så skal hvert land have veto, altså have enstemmig. Så han mener, at hvert land skal hegne sig ind og skabe flere grænser og begrænsninger. Vi skal altså ikke sådan løse problemet i fællesskab, men i stedet bare koncentrere os om hvert vores land, sådan så hvert land på den måde løser hvert sine problemer. Man kan så snakke om konsekvenserne af hegne os ind. Hegne hvert enkelt medlemsland ind, for eksempel Danmark, det ville være, at de enkelte lande faktisk ville gå hen og blive mere fattige, fordi de ikke ville have mulighed for at eksportere og importere varer på tværs af landegrænserne. Og især et land som Danmark, som tjener rigtig godt på at eksportere varer, ville så ligesom miste en masse indkomst på det. Så hvis vi bygger en mur rundt om Danmark, så vil vi altså på en måde isolere os fuldstændig og miste vores indkomst. Og vi vil så, altså generelt alle landene vil blive mere fattigt, men også selvfølgelig selvstændigt land. Og den anden, som så udtaler sig i den her Deadline-udsendelse, det er Jesper Jespersen, som er økonom og socialdemokrat, og han mener så omvendt, at vi bliver nødt til at løse problemet i fællesskab. Men han mener så stadig, at vi skal hegne os ind, men ligesom hegne alle EU-landene ind, og så på den måde sørge for, at handlen stadig vil fungere mellem de enkelte medlemslande. Men at landene så uden for EU ikke skal være en del af handlen. Så han vil altså på den måde gøre EU til et stort samlet land, hvor han så vil hegne det ind.
Og han vil så gerne have et godt samarbejde op at køre igen, og mener, at vi skal få gang i en ny europæisk investeringsplan for på den måde at kunne skabe nye jobs og forhandle produktionen i gang. Ja, så altså man kan sige, at han vil gerne forstærke samarbejdet i EU. Jesper Jespersen, han mener og siger, at vi har fælles regler i EU, som er stærke, og det er det, vi skal have i hele verden. Med fælles regler kommer der fremgang, altså at man skal bremse globalisering i fællesskab. Så Jesper Jespersen, han mener så også, at globaliseringen den er gået lidt for hurtigt, så folk er blevet tabt på vejen, som han siger. Og det skaber så konsekvenser nu, fordi folk ligesom ikke er med. Så og man kan sige, at de to, Jesper Jespersen og Søren Hvid, de er hver især enige om, at det går i den forkerte retning, men de har bud på forskellige løsninger. Og de mener så også, at især det der med, at der mangler jobs, det er et problem, der skal løses, og har sådan nogle bud på det. Ja. Og ja, man kan også sige, at globaliseringen, den har kun gavnet eliten, og ikke alle de andre. Og det problem skal der så også gøres noget ved, samtidig med det her job om arbejdsløsheden. Eller ikke job om arbejdsløsheden, men problem om arbejdsløsheden. Ja, og til sidst så har jeg så min konklusion ud fra problemstillingen, som egentlig er det store spørgsmål, som vi lige kan rulle op til her. Hvor jeg også skal besvare på, om EU er Europas fremtid eller fortid. Og der har jeg så svaret i min konklusion, at EU blev dannet med det formål at forhindre krig og skabe bedre velstand og samarbejde for og mellem de enkelte lande. Hvis EU skal forblive, bliver vi nødt til at lave om på nogle ting. Folk skal føle sig mere trygge ved hele EU-systemet og føle, at de alle har en ting at skulle have sagt og får noget til deres fordel. Problemet er nemlig, at borgerne føler, at politikerne lover en masse, som de ikke kan holde. Borgerne er skeptiske over for EU og ønsker forandring. Det kan være svært at sige, om EU er Europas fremtid eller fortid. Indtil videre har EU fungeret som et fornuftigt og sikkert samarbejde, som mange har været glade for at være en del af. Som nævnt tidligere, tror det kommende valg i Frankrig, og det kan være en af de afgørende faktorer for, hvorvidt EU er Europas fremtid. Så frem Marine Le Pen bliver valgt, vil sandsynligheden for, at Frankrig melder sig ud af EU være betydeligt større, og hvis det sker, så er chancen for EU som Europas fortid stor.